Jose, et kæmpe tillykke herfra, og jeg håber, du får en rigtig god fest. Jeg ved, du får en rigtig god fest, fordi vi er der. Og så vil jeg gerne sige, at jeg er rigtig glad for, at jeg er kendt igen. Efter vi gik i skole sammen i Helsingør, og vi har fået en masse gode fælles venner, og en masse gode minder sammen. Tusind tak, jeg håber, og ved, vi får en rigtig god fest. Hej. Hej Jose. Tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en fantastisk dag. Jeg vil bare kort sige, at jeg synes, du er en rigtig god veninde, og jeg hygger mig så meget spændende. Tillykke til dig, Jose. Tillykke med fødselsdagen. Nu er du blevet 18 rigtig store år. Og det betyder, at du kan en hel masse ting nu. Du kan køre bil snart for dem. Og du skal betale rigtig mange nederen penge. Plus, at du får rigtig mange fede penge, som du skal bruge til Praha. Og det bliver fucking fedt, og jeg glæder mig rigtig meget til, at vi skal til Prag sammen. Og jeg glæder mig rigtig meget til, at vi skal være så stive i aften. Jeg er rigtig glad for, at vi har mødt hinanden og er blevet så gode venner som jer. På mystisk vis. Men jeg værdsætter dig rigtig meget som veninde, og du ved, at jeg elsker dit grin, dit smil, den måde du snakker på, den måde du ryger på, altså alt det der er bare fantastisk. Du er en engel selv fra himlen, og du skal i hvert fald have masser af kærlighed herfra. Og så skulle du have drukket 18 shots i aften, og vi skal være fucking stive, og vi skal danse, og du skal nyde det. Du er bliver kun 18 år én gang, og det er helt fantastisk, og jeg elsker dig. Praha! Woo! Som vi har talt om, så ved du, at hvis man virkelig ønsker noget i livet, så vil hele universet gå sammen for, at netop ens ønske bliver opfyldt. Og det vil jeg have, at du skal huske, når du kommer videre i dit liv, at du skal altid gå efter dine drømme og gøre alt for, at de skal komme i opfyldelse, og så skal det nok flaske sig for dig. Så tillykke med fødselsdagen og 18 år. Party. Kvindelighed som gåde. Over kvindelighedens gåde har menneskerne grublet til alle tider. Også de vil, hvis de er mænd, have deltaget i denne grublen. Er kvinderne iblandt dem, venter man det ikke, for de er jo også selv denne gåde. Skud ud. Tillykke. Du er kvinde nu. Jeg vil sige rigtig hjertelig tillykke med din fødselsdag. Jeg håber, du får en rigtig hyggelig aften med masser af gaver og sjov. Og så håber jeg, at du, når du er blevet rigtig voksen, får tid til at læse rigtig mange gode bøger. Det ligger med fødselsdagen. Jeg glæder mig rigtig meget til at fejre den sammen med alle de andre. Og ja, 18 år. Hej Jose, tillykke med fødselsdagen. Vi glæder os meget til at feste med dig. Kære Jose, tillykke med fødselsdagen. Vi vil gerne synge en lille fødselsang for dig. Jo, mor, hun lever. Jo, mor, hun lever. Jo, mor, hun lever. Det er hun, der lever. Jeg visker, hun lever, jeg visker, hun lever, jeg visker, hun lever, ud i hundrede år. Vi ses senere! Men vi vil egentlig bare sige tillykke. Ja, ja, tillykke. Du må have endnu et godt år. Og det der. Ja, ja, du må have en god 18 års fødselsdag. Ja. Ja, vi glæder os faktisk. Det gør vi. Glæder os faktisk at fejre det. Oprigtigt. Hej Jose. Vi er i skole, og jeg tænker lige på dig, fordi du er rigtig, rigtig sød. Og jeg håber, at du har en rigtig, rigtig god aften i aften. Og bare rigtig meget til med fødselsdag. Jeg tænker mig, at du kommer til at klare dig super godt som voksen og myndig. Hej hej. Hej Jose. Tillykke med fødselsdagen. Glæder mig til at fejre med dig. Jeg er tillykke med fødselsdagen og lige 18 år. Jeg glæder mig rigtig meget til at fejre dig senere, og jeg håber på, at det bliver vildt i hvert fald, som det nu altid gør. Du er min bedste veninde, og det er du af mange grunde. Vi kan tale om alt, og vi kan hygge os, og vi kan sidde på café hele dagen lang og snakke om ligegyldige ting til livets helt store ting. Du gør mig som regel rigtig glad, når jeg går derfra, og du bringer en vis form for positivitet ind i mit liv i hvert fald, som jeg også ved, at du gør med rigtig mange andre mennesker. Og der er rigtig mange, der holder rigtig meget af dig, og det er nok fordi, du er den person, som du er, og du har sådan en rigtig tro mod dig selv. Men du er min bedste veninde, og tillykke med de 18 år. For det første, så vil jeg sige tillykke. Jeg håber, at du får en fantastisk aften. Og for det andet, så vil jeg gerne lige være lidt sentimental
for det er jeg jo aldrig. Så, men jeg vil gerne sige til dig, at jeg ser på rigtig mange punkter rigtig meget op til dig. Jeg beundrer rigtig meget din livsglæde, og den måde, du imødekommer andre mennesker på. Det er simpelthen så fantastisk. Og så vil jeg ikke bare gerne sige, at jeg er enormt taknemmelig for at få lov at være din veninde, og jeg elsker dig rigtig højt. Så blev det endelig min tur. Stort tillykke med de 18 år. Jeg har glædet mig rigtig meget til at fejre dagen sammen med dig, og jeg glæder mig også rigtig meget til senere, når vi skal drikke os et stive. Hvor skal jeg begynde? Der er så meget. Jeg kender hinanden i, jeg tror, næsten 4 år nu, og det har været virkelig vidunderligt i 4 år. Jeg tror aldrig, jeg har grint så meget med en anden person, som jeg har med dig. Vi kan grine de helt lollede ting sammen, og det er virkelig dejligt. Du betyder rigtig meget for mig, og jeg håber, at efter gymnasietiden, at vi stadig holder kontakten, og at vi kan grine af skøre ting igen, som altid. Ja, jeg elsker dig. Tillykke med fødselsdagen.